I denne del af min podcast vil jeg betragte beslutningsproblemer om kontekstfri grammatikker. Og vi skal se, at der er to beslutningsproblemer, som er afgørbare. Og det første problem, det er erhverbarhed. Og i den forbindelse får vi et lille gensyn med Chomsky normalform. Og det andet problem, det er tomhed. For at forstå det erhverbarhed, ja, hvad er nu det for et problem? Det er problemet. Givet en kontekstfri grammatik. G. En streng. W. Har vi så, at strengen W ligger i sproget defineret af G. Og det her problem, det har jo parametrene G og W. Hvad for et sprog må det svare til? Jo, det svarer til sproget A, C, F, G, som er sproget af alle de her parametreinstanser, G, W, eller streng beskrivelse af sådan, hvor det gælder, at G er en kontekstfri grammatik, og W ligger i L af G. Og den gode nyhed om det her er, at dette sprog det er afgørbart. Hvis vi tænker på, hvad det her problem handler om, så er det jo faktisk parsing, så at ACFG er afgørbart, det siger også noget, som vi egentlig godt ved. Parsing er mulig. Så det er måske ikke overraskende, men det er stadig godt at vide. For at kunne vise det her, så er vi nødt til at finde os en afgører for AFG, eller CFG. Og først vil jeg komme med et naivt bud. Og det er, at på input G, W, så lav alle derivationsfølger startende i startvariablen, blop, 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 blop. Og så ender vi et eller andet alfa. Og hvis der er en følge, der ender med W, så accepterer. Hvis der er en følge, der ender i W, så accepterer. Og hvis der ikke er sådan en følge, så afvis. Hvorfor går det her ikke godt? Det ser da ellers så lovende ud. Problemet er, grunden til det her, det er så naivt, det er, at der er uendeligt mange derivationsfølger. Der er der ikke nødvendigvis, men der kan være uendeligt mange. Der kan være uendeligt mange sådanne følger. Og hvornår ved man, at man er færdig med at undersøge alle derivationsfølger? Jamen, det ved man sådan set heller ikke, men der er en bedre måde at gøre det her på, som faktisk kan få lavet en afgører for ACFG. Og den afgører, får vi hjælp til af en ven. Ham har vi her. Det er Chomsky. Fordi der er et resultat om Chomsky normalform fra det forsømte forår. Og der var en sætning, som siger, at for enhver
kontekstfri grammatik. G. Der findes der en ækvivalent. Kontekstfri grammatik. G. Mærke. På Chomsky normalform. Så det er et godt resultat. Og faktisk er resultatet, hvis man husker, hvordan det blev bevist, så er det faktisk endnu bedre. Så er det sådan, at G kan rent faktisk laves med en algoritme. G kan simpelthen konstrueres med en algoritme. Så det vil vi benytte os af. Der er også en anden ting, vi får brug for, for at kunne lave vores afgørelse. Det er en sætning, som jeg ikke vil bevise, men som også er vældig nyttig. Det er en lille sætning, som siger, at hvis G, mærke, er en grammatik på Chomsky normalform, og jeg har en streng W, som ligger i L af G, mærke, og længden af vores streng, den her N, jamen, så er der en derivation af W fra startvariablen, og så et antal skridt, og så hen til W, således at den her derivation, den har længde 2 n minus 1 skridt. Som sagt, det her det er ikke bevis, det er et lille induktionsbevis, som man godt kunne forestille sig, at nogen jeg kender kunne få som øvelse. Men lad os bare lige købe den her sætning, som den er lige nu. Hvis jeg har den, så kan jeg nemlig meget nemt lave en afgører fra A til FG. Det her det er en fornuftig afgører. Hvis jeg skal stave til fornuftig, så er det en fornuftig afgører fra A til FG. Den hedder på input G, W. Hvad gør jeg så? Jo, det første jeg gør, det er at jeg konverterer G til en kontekstfri grammatik, G-mærke, på Chomsky normalform. Og så, hvad gør jeg så? Jamen, så siger jeg, lad ind, hvad længden af min streng. Og så gør jeg det, så laver jeg alle derivationer. Starten i S. Alle derivationer, der starter med startvariablen. Alle derivationer, der har længde 2n minus 1. Ja, så spørger jeg så, hvis en af dem ender i W, så accepterer ellers, så afvis. Hvis en af dem ender i W, så accepterer jeg. Ellers afvis. Og det her, det er jo en meget bedre idé. Fordi, hvis jeg kigger her, hvor mange derivationer er der af længde 2 og n minus 1, der er kun endelig mange derivationer. Så nu er det jo godt. Så jeg ved, at den her algoritme, den vil altid standse, uanset hvad jeg stikker den som input. Så der er kun endeligt mange. Det her, det er en afgører for A til FG. Nu vil jeg prøve at lave en afgører for tomhedsproblemet. Og tomhedsproblemet for kontekstfri grammatikker, det er givet en kontekstfri grammatik G. Har vi så, at sproget defineret af den kontekstfri grammatik, er det tomme sprog.
Og det er da også et interessant problem, for hvis jeg har lavet mig en kontekstfri grammatik for mit yndlingsprogrammeringssprog, så kunne det være rart at få at vide, om det er, den overhovedet definerer sig noget som helst, eller alle reglerne i virkeligheden bare er urolige. Og parametren for det her problem, det er G. Så det her, det svarer til tomhedssproget E, CFG, som er sproget af alle de her instanser og parametrene, altså strengbeskrivelser af grammatik og G. Det er en CFG. Og sproget af G er tomt. Og det gælder også her, at det sprog, vi har fat i nu her, det er afgørbart. Hvordan i alverden viser man det? Jo, ideen det er, ideen i vores afgører, det er at regne baglæns. Vores afgører vil simpelthen prøve at finde finde de variabler, der kan derivere mindst en streng af terminaler. Og det er nok nemmest først lige at illustrere det med et eksempel. Og det kommer her. Her har vi en grammatik. S kan omskrives til A eller til B. B. A kan omskrives til A. A. B kan omskrives til C. Og C kan omskrives til C, lille C, store C, eller bare til lille C. Og kan den her grammatik lave nogle strenge? Ja, det kan den selvfølgelig godt. Vi kan godt se, at vi i hvert fald ud fra startvariablen kan lave os en streng bestående af to C'er. Vi kan også lave andre end det. Hvordan kan vi undersøge systematisk, at det kan lade sig gøre? Jo, ideen er, at vi i vores algoritme først markerer alle de steder på højre siden, hvor der står terminalsymboler. Det gør der her. Gør der her. Nu har vi markeret alle de steder, og dernæst så vil vi iterativt markere alle de variabler, som har en højre side, hvor alt på højre siden er markeret. Er der nogen højre side, hvor alt er markeret? Ja, der er den her. Og den er højre side for C, jamen så markerer jeg C, og alle C'er, der står her. Og så ser jeg igen, er der andre steder i min grammatik, hvor der nu er en variabel, som ikke er markeret, og hvor alt på højre siden er markeret? Jo, det er der, der er B. Nå, jamen så spørger jeg igen, er der, nu skal jeg lige markere alle B'erne, nu spørger jeg, er der nogen variabler, som ikke er markeret, men som har en højre side, hvor alting det er markeret? Ja, det er der da. S. Nu spørger jeg, er der nu nogen variabler, som ikke er blevet markeret, men som har en højre side, hvor alting er blevet markeret? Nej, det er der ikke. Så er jeg færdig. Og så spørger jeg, blandt de variabler, som blev markeret, der var S, A, B og C, den var forsvundet. C var også markeret. Jamen, er startvariablen markeret? Ja, det er den. Hurra, den blev markeret. Jamen, det betyder, at der må være en streng, jeg kan derivere ud fra startvariablen, fordi de variabler, jeg har markeret, er dem, hvor jeg kan derivere en eller anden terminalstreng. Så ideen i afgøren er den her. Input G. Det første jeg gør, det er at jeg markerer alle terminalsymboler i reglerne,
næste så gør, det er, at jeg kører en while-loop igennem så længe. Der er variabler, der kan markeres. Det gør jeg så. Hvis nu, at jeg har en regel A, går til alfa, en regel, og alle symboler i alfa er markeret, og A ikke er markeret, A er umarkeret, så markerer jeg alfa. Og så allersidst i min afgørelse spørger jeg, er S blevet markeret? Jamen, hvis startvariablen er blevet markeret, jamen, så ved jeg, så kan G rent faktisk lave en streng, så skal jeg afvise, fordi det er tomhedsproblemet, så ved jeg, at G-sprog ikke er tomt. Og ellers, hvis S ikke er blevet markeret, så accepterer jeg. Den her omvendelse skal man lige huske på. Men det er ideen i afgørende for tomhed i kontekstfri grammatikker.